Porsche med jer hen. Bare vi flyver. Jeg vil så gerne opgraderes. Tænk på, når vi flyver. Vi laver en Lars Løkke, flyver først klar. Du gør det. Kan vi selv bestemme det? Du bestemmer alt i den her drøm. Er det rigtigt? Ja. Ja. Og det skal være langt, fordi jeg vil gerne være på first class i sådan en flyvetur på 10 timer. Til himlen er sur, i livet er træerne sår.